bunden. De tanker som os sammenbandt. Hver en dag og hver en time har jeg talt. Glemmer du, så husker jeg alt. Sporvognene i Aarhus hører en svunden tid til. Beklageligt for dem, som havde deres arbejde ved sporvejene, og for dem, der foretrak elektrisk drift frem for diesel. I dag er Banegårdsplads det naturlige midtpunkt for en række af byens trafikale muligheder. Den nuværende remise er bygget som en nødløsning med en forventet levetid på 20-25 år. Den var kun beregnet for sporvogne, mens den gamle havde plads også til trambusser. Schalburgnatten den 21. 22. august 1944 er vel den mest skelsættende begivenhed i Aarhus Sporvejes historie. Skaden var så stor, at hele vognparken på 25 motorvogne, 21 bivogne og specialvogne, samt 14 opklassede trambusser helt blev ødelagt. Som slap var en tårnvogn og en bivogn. Dalgas Avenue, eller som det hed dengang, Marselisborg, var så tyndt befolket, at her kun afgik sporvogn hver halve time, mens strækningen fra St. Pauls Kirke til Østbanen havde 5 minutters drift. Men lad os springe lidt tilbage i tiden og stå på den første sporvogn, der kørte gennem Strøget i 1904.
kan nok kende gadebilledet, men meget er ændret siden da. I 1904 kostede det 10 øre at køre med sporvogn. I 1971 1,25. Men ret beset egentlig ikke nogen bemærkelsesværdig stigning, når man tager den almindelige prisudvikling i betragtning. Og lad os så tage sporvognen anno 1971 og køre af den samme rute som i 1904. Allerede i 1884 havde Aarhus fået sin første sporvognslinje. Den var hestetrukken og gik fra banegården til Store Torv og var muliggjort ved bygningen af Clemensbro. De næringsdrivende dengang fandt, at sporvognens holdeplads på Store Torv var til stor gene på torvedage, og de bad derfor byrådet tage sig af sagen, og så blev det bestemt, at sporvognen skulle holde på Clemens Torv på torvedage. Sporvejens kontor lå fra 1904 i en ejendom på St. Pauls Kirkeplads 9, men flyttedes i 1908 til den nuværende bygning ved remisen. Aarhus Sporveje hører under magistratens 5. afdeling, men ledes til daglig af egen direktør. Under ham hører alle administrative og trafikale funktioner, både for sporvogne og busser. Den særlige trafikafdeling har blandt andet til opgave at indsætte ekstra vogne eller at omlægge trafikken, om det gøres nødvendigt. Det er også den, der udarbejder køreplaner. Vedligeholdelsen af sporvognene er et kapitel for sig. Det drejer sig nok så meget om at holde undervogn med hjul og motor i orden, som at holde vognene rene og male dem pænt. Et større eftersyn begynder med vognkasseløftning. Det kræver en fast rytme mellem folkene, der betjener løftebukken. Kun få graders forskel kan få vognkassen til at skrive. Når
vognkassen er løftet, skubbes undervognen frem og er så klar til at komme på værksted. Ja, det skal være godt ske. Ikke mindst udskiftning af hjulbandager er af betydning for sikkerheden under kørslen. Hjulbandagerne afdrejes, så de passer nøjagtigt til bandagenavlet, der er fastgjort til akslen. Afdrejningen foregår på en hjuldrejebænk. Den stammer helt tilbage fra 1904 og blev delvis ødelagt under schalburtagen. Nu er den sat i stand og bruges igen. Hjulbandagerne kan holde til ca. 100.000 km kørsel, men må afdrejes for hver ca. 33.000 km. Efter afdrejningen lægges bandagen i en varmegrav. Varmen kommer fra en gasbrænder. Ved den hurtige afkøling, som sker med vand, trækker jernet sig så meget sammen, at det sidder helt fast. En sporvogn styres ved hjælp af den såkaldte kontroller. Fra kontrolleren kan vognføreren bestemme farten og bremsningen og ændre kørselsretningen. Til værkstedsfunktionerne hører også tilrettelæggelse af sporarbejdet. Alle skinnelængder leveres lige, men skal de bruges i kurver, bliver de bukket ved hjælp af en bukkemaskine. Det slid, som sporvejsskinnerne er udsat for, nødvendiggør regelmæssig kontrol. De større sporarbejder må oftest foretages om natten, så man ikke sænker trafikken. I visse kurver, hvor slidet er særligt stort, kan man lægge svejselag på, så skinnen holder længere. Efter sådan en behandling må sporet slibes. Det kan ske ved håndkraft, eller man kan benytte et slibevogntog. Det består af 3 vogne, en motorvogn i hver ende og slibevognen i midten. Luftledningerne må til stadighed kontrolleres. Systemet består af bæretråde, der ikke er strømførende, og køretråde, der forsyner vognene med 550 volts jævnstrøm. Til strømforsyningen kræves en række sikkerhedsforanstaltninger. I tilfælde af kortslutning afbryder en sikring straks strøm. Ledningsnettet er opdelt i sektioner og har særlige omformere, der styres af elværket. Tårnvognen var et af de 2 køretøjer, der undgik ødelæggelse i 1944, så da man skulle i gang igen efter krigen, måtte man spænde heste foran tårnvognen. Ved de mere akutte ledningsforstyrrelser har sporvejene en biltårnvogn. Det er forresten en ombygget trambus. Den er et rullende værksted med udstyr til alle tænkelige opgaver. Vekselautomaterne i vognene underkastes jævnlig kontrol og rensning. De er gamle, men de fungerer og letter betalingen for publikum.
Man kan også betale med mærker, som indgår i en særlig rabatordning. Sporvejene har naturligvis også en abonnementsordning. Salget af kort foregår fra kontoret i administrationsbygningen. Fra sporvogne og busser kommer hver dag kasser med penge til kælderen under kontorerne. Her foregår sortering og optælling af de indkørte beløb. For en almindelig hverdag i 1971 lå det på ca. 60.000 kroner, og for lørdag og søndag på ca. 32.000 kroner. Så er kasserne parat til at blive fyldt igen. For busserne sker udskiftningen i garageanlægget på Gustav Holms Vej. Her ved remisen har sporvejspersonalet sin egen kantine. Sporvognen var i det daglige så temmelig upåagtet, den var der bare. Den hørte med i bybilledet. Men nu og da blev den et særligt festligt islet i gadens liv, når forretningsdrivende kunne formå den sporvognsglade borgmester Bernhard Jensen til i spidsen for særlig indbudte at tage turen af skinnerne ned gennem gaden. En epoke i byens trafikliv er forbi. Busserne har overtaget arbejdet. Skinnerne i gaden brydes op. Sporvejen forsvinder. Men hvad med sporvejsorkestret? Jo, det kan I nu.
sidst sporvejen skal nedlægges i Aarhus? Ja, hurtigst muligt. Det er kun en stor scene for vi andre her i trafikken, og det er alt for stivt fra gammeldags. Så derfor håber vi, at det kommer ned i år, som meningen er. Jeg ved det ikke, men det har været snakket så meget om i mange år, at de skulle nedlægges. Og nu viser det sig, at muligvis til november skal de væk, men vi ved ingenting. Og vi har ikke fået noget at vide om. Der er kun én mand, der ved, og det er Røgmanden. Og hvad mener de så her, sporvejsrådmand Mougaard? Ja, jeg mener jo, nu har vi her i Aarhus gennem mange år siden århundredeskiftet kørt med sporvognen, og vi har konstateret, at vores spornet det faktisk er slidt op, og vores materiel er også slidt op, og som følge der står vi over for enten en fornyelse af sporvognene samt skinnelægemet, eller også at skifte om til busser. Og der spørgsmålet ligger, at det er økonomisk ret uforsvarligt, og ydermere så er det den ting ved det, at vi generer trafikken, og vi generer også i det hele taget støjen og alt, hvad man skal sige, som ligger til grund for, at vi bør skifte om fra sporvogne til busser, og det er ud fra den betragtning, at jeg gør dette.